Vi tager en video af jer. Ui, så det er de bedste streets af, hvad hele Nakskov der samles. Ja. Os der mødes om 10 år på førsteplads, 2., 3. og 4. i Danmarks mesterskab. Skal I sige det? Hvor lang tid skal den være? Det ved jeg ikke. Hvad er det nu? Nu. Jeg er ikke oppe den nu. Sygt vægt. Han kommer op på, mand. Ja, vi skal lige finde nummer 1. man. Ja, kan. Wow! Wow! Vi må også gerne køre dig. Ja. Ja, vi skal bare lige hurtigt have det klip til skolen. Vi skal bare lige vise. Alle de bliver bare så sjældne, mand. Øj, det er da sygt. Selvfølgelig er Dennis, Levan. Oh my god.